Søren Farmer, 0-0 i en chancerig kamp, må man nok sige. Er man tilfreds med det uafgjort resultat, eller er man utilfreds over ikke at tage alle 3 point? Jeg vil nok sige, bedømt på første halvleg, så tænker jeg, at det er en smule utilfredsstillende. Altså fordi, uden at det har været uretfærdigt, så har vi været foran 4-0 ved halvleg. Så altså, bedømt på det. Og så anden halvleg, så synes jeg, at vi begynder at spille måske lidt ligesom dem med nogle lange bolde, og så står for langt fra hinanden i kæderne og sådan noget, og så kommer de mere med i en kamp. Men det er vel lidt den samme sang, som det plejer at være? Det er den samme sang, som det plejer at være. Ja. Det er åbenbart sangen for den her sæson. Altså, vores udnyttelsesprocent, den er jo nær lige 0. Det skal vi selvfølgelig arbejde videre på. Konkret i forhold til kampen, så er det jo en ret hårdt spillet kamp, hvor du ser ud til at befinde dig vel i forhold til det. I forhold til din egen position på holdet, så må vi jo også konstatere, at du efterhånden har bidt dig fast i den venstre bak. Hvad er det, du helt konkret har gjort for at overbevise træneren om, at det er altså din plads? Det ved jeg, altså konkret. Altså, det er jo, der er stor konkurrence herude, så det gælder jo bare om at spille det bedste, man kan hver gang. Og hvis man så er den bedste, så spiller man. Og lige i øjeblikket, så må jeg jo være den bedste til at spille, der spiller. Næste kamp, der møder I det gamle storhold, så at sige, Aarhus Fremad, som jeg i øvrigt konstaterer taber i dag. Ja. Kan I tage nogle af de gode takter med fra i dag til Aarhus næste weekend? Jeg tænker, vi kan tage den vilje, vi viser i dag, og det power, vi kommer med, som jeg synes, det er noget af det, vi skal bruge. Og så skal vi helt klart booste vores selvtillid for at score på de chancer. Vi må ikke lade os gå på, at vi ikke har scoret på vores chancer i den sæson indtil videre, ikke? Så ja, vi må tak skal du have.